Ja, så er vi ved at være ved vejs ende. 5 quiz med 10 spørgsmål i hver, for at finde ud af, hvor JFK du er. Og her kommer vi med kommentarerne til de sidste 10 spørgsmål. Spørgsmål 41. Er det okay med sharia-lov i Danmark? Absolut ikke. Der er masser af eksempler nu på, hvordan det er en ny apartheid, altså ligesom det var i det gamle land i Sydafrika, og hvordan det mange steder i Israel er i dag, og andre steder i verden, i de masser af muslimske lande, hvor både kristne og jøder bliver forfulgt, og hvor der er slaveri. Der er 10 lande, der har slaver. Der er flere slaver i dag, end der nogensinde har været i verdenshistorien. Man mener, der er 27 millioner slaver. Og du har områder, bydele i Belgien nu, hvor de skriver no white people, altså det er åbenbart os, vi er åbenbart hvide, os kristne. Du må ikke komme ind på deres restauranter og forskellige ting. Det er der eksempler på nu i Bruxelles og forskellige steder i Belgien. Der er masser af steder i Frankrig og Sverige og andre lande, hvor man ikke kan, hvor selv ikke engang politiet kan komme, eller postvæsenet. Det er totalt uacceptabelt, og det her sharia-lov med, at det er okay at stene folk og skære hænderne af folk, det er uacceptabelt. De må hjem, altså rejse dog hjem til Saudi-Arabien og Katar. Skal krigsforbrydere også fra NATO-landen for den internationale domstol i Haag? Ja, absolut. Selvfølgelig. En forbryder skal jo fra domstolen. Sådan er det jo i et retssamfund, ikke? Og der er det jo pudsigt nok, at ikke alene har USA ikke accepteret den internationale domstol i Haag. Obama kom ud med en, jeg tror det var en executive order om det købet, hvor han skrev, at hvis nogensinde nogen puttede en amerikansk statsborger for en krigsforbryderdomstol, så ville USA gå ind og befri vedkommende med hele sit militær. Så de ved godt, den er gal. 75 statskup har CIA lavet, siden de blev startet i 1947. Og ikke én gang har de spredt demokrati. Ikke én gang. Hver gang har de indsat despoter, diktatorer, og så har det gavnet nogle få familier i det pågældende land, og så selvfølgelig store amerikanske og multinationale selskaber. Det er simpelthen en forbryderorganisation, bogstaveligt talt. CIA blev startet af mafiaen, jesuiterne og nazisterne. Ja, det lyder som om det er en dårlig vittighed, men det er det ikke. Nazisterne kom ind til USA under noget, de kaldte Operation Paperclip, og et af eksemplerne er den øverste nazi-spionschef i hele Østeuropa og den besatte del af Sovjetunionen. Han hed Richard Galen, og han blev en af topcheferne, en af dem, der startede CIA. Og hele deres MK Ultra Mind Control program, som CIA de arbejder meget med, som vi også dokumenterer på vores Facebook-side, Jordens Frie Kundskab, jamen det er baseret på forskning, som nazisterne lavede, blandt andet i koncentrationslejrene på fanger, de havde taget. Ikke? Så mener vi, at flygtningen skal hjælpes i nærområderne og i de lande, de kulturelt har mest til fælles med, fordi altså, der er masser af analyser, der viser, at integration ikke virker. Altså, nogle steder virker den, nogle steder virker den ikke. Det er lidt ligesom et blinklys, ikke? Altså, i Norge har man lige fundet ud af en undersøgelse, hvor der viser, at når de er der i et år eller to år, så virker de perfekt. De arbejder, de er integreret, de prøver at lære norsk osv. Hvis de så har været der i 5 år, så er integrationen lidt dårligere, men hvad der er i 10 år, den helt, helt håbløs. Altså, så lever de i et parallelt samfund og kun med andre immigranter. Det er altså bare en statslig undersøgelse. Der er også en undersøgelse fra Norge, der viser, at flygtninge i Norge koster 40 gange så meget, som hvis du hjalp en flygtning i nærområderne. 40 gange. Så det vil sige, at hvis vi tager 10.000 flygtninge, så kan man rent faktisk hjælpe 400.000 på det samme beløb. Så altså, hver gang du ser en flygtning i Danmark, så husk de 39, der ikke fik hjælp. Fordi der skal være nogen kulturmarxister og social justice warriors og Fabian-socialister og feminazier og alle dem med de rigtige meninger, der kan sidde inde i Folketinget og klappe sig selv på ryggen og sige, se hvor gode vi er, vi har taget 10.000 flygtninge, ikke? Jeg siger ikke, at vi ikke skal tage 10.000 flygtninge. Jeg synes måske, man skulle tage 10.000 flygtninge, men så skulle man det være nogen, men der er en vis chance for, at de kunne integreres. Altså,
familier ser ud som om, de bliver integreret bedre end enlige unge mænd. Så tage nogle familier op, og så måske også lave noget humanitarisk arbejde, såsom hvis der er forældreløse, som jo ellers i meget stor udstrækning bliver udsat for børneprostitution og child trafficking og pædofili, og hvad ved jeg. Få dog dem til Danmark i nogle gode familieplejere måske. Der kunne også være nogle syge mennesker, man måske kunne tage til Danmark og hjælpe på den måde. Så det skal være meget mere. Hvis vi skal lave humanitært arbejde, så lad os dog gøre det ordentligt for pokker. Hvad er det for noget med at få 3 millioner unge mænd ind i alderen 18-28, som render rundt og hvad ved jeg? Altså, det er en recept til en katastrofe. Og det er jo selvfølgelig også by design, at de vil lave en katastrofe. Det er jeg helt overbevist om. Altså, ja, det skriver vi meget om på vores Facebook-side, så det kan I følge med i der. Så mener vi selvfølgelig, at kriminelle bander skal forbydes ved lov. Det skal simpelthen bare lukkes. De skal ikke have flere klubhuse, og de skal ikke have flere kurser og alt muligt. De skal bare lukkes. Slut færdig. Og hvis de bryder loven, så skal de i fængsel. Vi foreslår, at man bygger nogle fængsler på Grønland. Så kan de komme derop og hygge sig. Skabe nogle arbejdspladser på Grønland, ikke? Eller en ø på Færøerne eller et eller andet. Naturligvis kun hvis Færøerne og Grønlanderne synes, det er en god idé, at de gerne vil have nogle arbejdspladser under ordnet forhold osv. Ja, så mener vi, at den måde, man skal lave krigsskadeerstatning på, det skal selvfølgelig være, at vi skal genopbygge det, vi har ødelagt, det er klart. Men også, at man kunne jo lave en borgerdividende eller et årligt stipendie til de flygtninge og immigranter, der vælger at rejse hjem, således at de har et reelt valg, at de ikke bare bliver i Danmark på grund af velfærden, men altså, de rent faktisk har mulighed for at få et værdigt liv i deres land, og de skal selvfølgelig genopbygges. Der har vi masser af mærkesager, også den her mærkesag med, at IMF-lån og World Bank-lån skal være rentefri, og de skal have deres egen centralbank. Det er meget, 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 meget vigtigt. Det er meget svært at forstå for mange mennesker. Jeg har også selv først lært det for nylig, men for eksempel de afrikanske centralbanker, de bliver styret fra Bank of France eller Bank of England, hvis alt efter om de engelske eller franske kolonier. Og det er derfor, de har så lille en pengemængde, og det er derfor, at de er så ludfattige. Åh ja, den verden. Så er der nogle i de her imamer, der er fuldstændig skingrende, sindssyge psykopater, som render rundt og siger, at kristne og jøder skal slås ihjel. Altså det går ikke. Det går simpelthen ikke. De må udvises. Slut. Hjem til Saudi-Arabien. Og vi skal selvfølgelig også, apropos Saudi-Arabien, stoppe samhandel med alle lande, der har slaver. Alle de 10 lande, der har slaver. Slut med det. Den kan vi ikke have noget med at gøre. Ingen gang for mig, hvis det var mig, der bestemte, så ikke engang ambassader i de lande. Altså lande, der stener kvinder. Kvinder, der er blevet voldtaget, bliver stenet, fordi de har været utro. Og der bliver for afhugget deres hænder, hvis de bliver set med en bibel. Og hvad ved jeg? Altså det er virkelig middelalderlige forhold, der er i nogle ganske få af de her muslimske lande. Ikke? Og så er det jo også igen, ligesom vi ikke vil have sharia-lov, så er det flerkoneri og pædofili, det er altså ikke tilladt. Så man kan ikke gifte sig med en 8-årig i Danmark. Det kan man ikke. Hvis man vil bo i Danmark, det går ikke. Det er pædofili, det er ulovligt. Ja, og så var der jo så det sidste, det var jo så her, at vi mener, at ulandene, de skal have eftergivet deres gæld. De har allerede betalt for den 3 gange igennem renter igennem tiden, og den gæld, der blev optaget, den har kun kommet en lille overklasse til gavn. Mange penge er havnet på udenlandske offshore konti, og det er bare en gæld, der er skabt som undskyldning for at kunne udplyndre landene og udnytte deres naturressourcer. Så det bedste måde at løse immigrationsproblemerne, det er faktisk ved at hjælpe de afrikanske lande og de andre ulande med at få en ordentlig økonomi, lov og orden og frem for alt deres egen pengemængde, deres eget pengesystem. Og hvis de har betalt deres gæld 3 gange for med renter, så er det der bare at sige slut med det. Det var alt for denne gang. Jeg håber, du er blevet mere JFK, end du var, før du tog de her 5 quiz. Tak for nu.
Og hvis du skulle have lyst til det, så kunne du dele nogle af de her quiz med nogle af dine venner, kollegaer, medstuderende. På gensyn.